Så hvordan var det at vinde Age of Empires turneringen? Det var meget sjovt lige i starten. Det var, vi skal lige stå stille, fordi ellers fungerer det ikke vel. Så det var jo... Det var meget fedt lige i starten, men det var meget når du først dominater, så er det sådan lidt. Ja, altså man kan jo sige, at de andre... Fucking right, pussy! Man kan jo sige, at de andre var rigtig gode spillere. Ja, for helvede. Der var gode konkurrencer lige op til sidst. Ja, lige op til sidst. Altså lige efter 10 minutter faktisk. Lige 10 minutter lavede. Hvordan gik teamworket i teamet? Det var jo en holdsejr. Teamworket, lad mig sige sådan, hejde. Som manager, ikke også, så vil jeg sige, at jeg har størst fortjeneste. Ja. Det der sker her, det er, at det var mig det hele. Ja, det var Heide, som det var faktisk mig. Det var Heide, som kun mig. Ved at ødelægge det hele. Ja, Heide var ved at... Jeg kunne ikke have gjort det uden Mathias, faktisk. Ej, han var faldet på gulvet fuldstændig. Ja, Mathias skulle ikke have gjort det uden mig. Vil du sige, at Mathias faktisk skulle have gjort det uden dig, så? Nej, overhovedet ikke. Han er slet ikke nok micromanagement til det. Han glemmer sin vilje til sådan noget. Så det er dig, der ikke kan få noget på farm til det. Så kommer autisme. Så går det fra loft til Det er ikke autisme, det er OCD. Ja, det er begge dele. Så går vi fra loft til hate. Subscribe til Slow Danmark. Slow World.